Jeg har valgt taget 24 flettepil fra, fordi jeg skal flette en stjerne. De er på forhånd lagt i blød i 10 dage, sådan at de er lidt bøjelige. De 12 af dem, dem lægger jeg over til siden, dem skal jeg bruge senere. 2, 4, 6, 8, 10, 12, dem lægger vi væk. Så har jeg min 12 pil. Så lægger jeg en tyk ind mod en tynd. Og der laver jeg 3 par. Tyk og tynd. Så ligger de der. Så tager jeg 2 og lægger tyk mod tynd igen. Og så kører jeg nedenunder, ovenover og nedenunder. Og så ligger de der. Og jeg tager de næste. Og dem lægger jeg modsat. Så der ligger dem over og under. Og over. Så de kommer til at ligge i spænd. Tager de sidste. Og lægger også tyk mod tynd. Og gør modsat. Jeg lægger under og over. Og går under. Og så har jeg mit mønster. Så har jeg samlet mig sådan en kvadrat. Skal man lige sidde og rette den til. Det kan godt lige drille lidt. Så tager man sin pil og samler den her oppe i toppen. Sådan her. Så kan man bruge et stykke snor til lige at samle dem med. Det er måske lidt nemmere. Men lige nu, der har jeg snorene. Og vi vender rundt. Og gør det samme i den anden. Binder med en snor. Så drejer vi den en kvart omgang, og så gør vi det samme. Under, over, over, snor på. Lidt. Og den sidste. Vi samler. Så er den første færdig. Så. Lægger vi den lidt væk. Så laver vi det samme. Tyk mod tynd. Tyk mod tynd. Så har vi 3 sæt. Vi laver det samme. Under. Og under. Og. Over. Tynd. Over, under og over.
under, over, under. Så har vi den samme firkant. Så lægger vi den oven på den her. Og så kommer stjernen. Nu lægger vi dem her ind under. Dem her indenunder, så de igen kommer over og under. Over. Så binder vi dem, så vi holder dem samlet. Så igen min snor. Kvart omgang. Og igen. Pas rigtig på vejen her. Styr på den her. Går over. Se, nu kan der gå ud af den. Der, der og der. De lå der. Så har vi tre på igen. Så har vi en. Så har vi to. Og så har dem skal vi også lige putte under her. Den putter vi under her. Så igen tre, vi samler med et stykke snor. Så er vi nogle kvart. Og de pil, jeg har tilbage, der lægger vi lige den midterste under. Og så samler vi dem. Skal vi have den sidste. Den ligger her. Den skal vi have under en pil her. Den der ligger over, så den der også under.
trækker lidt ind. Så den bliver lige. Og samler. Så kan man sidde til sidst og sådan rykke den lidt fra hinanden. Og så tager man sig en skarp saks, klipper enderne af. Har man lavet sådan en stjerne, som kan bruges til julepynt, til dørkrans eller gravpynt. Alt afhængig af, hvad man har lyst til. Så kan man sidde og forme den lidt, som man har lyst til, for at få den helt lige, eller bruge den, som den er. Sådan ser den ud.